So sing der Danmark, ja sing der Danmark, syng med. Velkommen til Så syng der Danmark og hold afstand. I aften opfylder vi et rigtig stort ønske, for mange har skrevet til os, om ikke vi godt vil synge Albertes skønne sang Lyse Nætter. Og vi er jo lige nøjagtigt i perioden med de lyse nætter, så det kan jo ikke passe bedre. Bagefter vil Katrine synge Kim Larsens Pianomand. Vi håber, I vil synge med. Nu kommer fuglene igen, og lyset vælter pludselig ind. Det kommer gennem alle smækker, lyse nætter er tilbage. Stille blues i mål og mig. Piano man, kan du høre mig? Hvordan står det til i dit dødes land? Det ved du nu. Fester farver
at piano man. Men er der så langt gået hjem i dit dødes land? Det ved du nu. Så syng da Danmark, ja syng da Danmark.